Det her, det er 25 cm. Det her, det er 5 cm. Altså 25 og 5. Jeg synes, det sværeste ved at være på slankekur, det er, når jeg barberer ben. Jeg får simpelthen sådan lyst til at... Så kan man også lige tage, hvis man lige har lidt dameskæg. Og det var altså 25 cm. Og det var 5. Mange kvinder, de har et problem med at sluge. Det kan være konsistensen, smagen, temperaturen, lugten. Men der har jeg så et lille tip. Iltning. Sådan godt rundt, så den trækker nogle flotte gardiner, og så... Sådan. Og det er et tip, jeg har fået af hende der konditoren med det blomsterbær. Rigtig godt. Mit navn er Brøsa, og jeg har lige meldt mig ind i animaldating.dk. Det jeg søger, det er en kæmpe hestepiller, så en ordentlig giartus, der kan flække mig forlæns og baglæns og op af alle kanterne. Det var altså Brøsa, og jeg ønsker at være anonym.